Jeg hedder Claus Neller, og jeg er rektor her på Roskilde Katedralskole. Jeg synes, der er én vigtig grund til at tage en studentereksamen. En vigtig grund. Non-stop dak i dak. Det gør jeg rigtig, rigtig meget op i. Snedige Claus Neller gider ikke lege med dig. Grydehov er faktisk sejt nok. Let's move. Nu troede Snedig, han havde erobret katten med hans sange om, at grydehov er ulækkert. Men bare vent efter sommerferien er grydehåret tilbage.